Hej alle forældre til eleverne i 1. klasse. Jeg er Mia Bastholm, og jeg underviser jeres børn i natur og teknik. Vi kommer til at snakke om mange ting. Vi kommer til at tage udgangspunkt i det, eleverne selv medbringer. Det har jeg allerede introduceret dem til, og jeg glæder mig til, at de kommer med edderkopper og døde mus, slanger, frøer, ting de har bygget ud af noget spændende, noget de har fundet på en tur, noget som de ikke ved hvad er. Alt hvad der ligesom har udgangspunkt i natur og teknik. Der kan også være ting, hvor de engang imellem er i tvivl om det kommer ind under kategorien natur og teknik, eller hvor jeg måske har bedømt det som værende legetøj, så der siger jeg pænt nej tak, men ellers så skal I vide, at jeg som udgangspunkt er rigtig, rigtig glad for, at eleverne selv bidrager og selv tager noget med. Der er ikke noget, der er for småt eller for stort. Der er måske noget, som er mere eller mindre interessant i forbindelsen, og jeg skal nok sige til, hvis der er noget, der ikke har sin plads i min undervisning. Jeg er rigtig glad for, at vi samles i klassen, og så tager vi penalhus med over til natur- og tekniklokalet. Vi har allerede kigget på alle de spændende ting, der er derovre, og dem skal vi jo selvfølgelig, nogle af dem i hvert fald, arbejde videre med i løbet af året. I skal også vide, at de bliver introduceret til de computer, vi har derovre. Og det betyder, at de også skal arbejde med deres Unilogin. Så det er en kode, alle eleverne har, og I kan som forældre finde den inde på nettet. Jeg vil råde jer til at lade den være, som den er derinde. Altså mere hemmelig er det ikke, det eleverne arbejder med. Så man behøver ikke lave den der hemmelige kode. Så længe I ikke laver den om, så er det i hvert fald lettere for mig at gå ind og hjælpe dem med at finde den igen, og kunne fortælle dem, når den kode du ikke kan huske, det er 7914. Så lad det være som det er. Jeg ved ikke, hvor meget I kommer til at arbejde med det i undervisningen, men på et eller andet tidspunkt, så prøver vi i hvert fald at logge på computeren over i naturteknik, for der ligger et undervisningsmateriale, der hedder GO Forlag, som vi har købt bøger og netadgang til, og det vil være rigtig, rigtig dejligt, hvis vi kan komme ind og arbejde med det på et tidspunkt. Men ellers så arbejder vi med de 6 emner, som der er, og lidt ud over det. Vi går i gang med noget med en bog, som jeg har givet eleverne derovre, hvor den handler om de nære ting i hjemmet. Den handler lidt om miljø og natur og verden som sådan. Hvor ligger Danmark for eksempel? Vi snakkede sidste gang om, at Danmark ligger mod nord på globussen, og det betyder, at der er lidt koldere, end når man bevæger sig ned mod ækvator. Meget sådan abstrakt for et barn i 1. klasse, men vi er jo nødt til at starte et sted. Så jeg glæder mig virkelig, og synes det er fantastisk at have 1. klasserne, fordi de plejer bare at synes, at naturteknik er super sjov. I må også gerne, der kan jo være nogle forældre, der engang imellem har et eller andet super spændende job, eller der har engang været en far, som havde en ligesom sådan en lille dampmaskine derhjemme, som han tog med, og så stod han for undervisning i den første lektion, hvor han ligesom viste, hvordan den fungerede. Der har også været en elev, der havde sådan nogle kornsnoge med, der lagde æg i undervisningen. Han havde sin far med, der ligesom tog slangerne, det var vist nok et ord, men dem tog han så med tilbage, altså efter undervisningen. Så jeg synes, altså alt er velkommen. Hvis der er noget, som I gerne vil medbringe, eller noget, I er i tvivl om af alle mulige ting og sager, så er mine initialer inde på Intra MB. Husk, at det er, fordi vi er efterhånden en helt del underviser, der hedder Mia, men jeg er Bastholm MB. Så nu må I have en hyggelig aften, og så ellers skriv til mig, hvis der er noget. Vi ses. Hej.